Nu får du en plakat med i købet, når du køber en butifuld hoodie eller en butifuld t-shirt. Find det nu på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Star Stable, og velkommen til beta-testen af de nye characters. Jeg kan love jer for, at jeg virkelig bare har glædet mig til at kunne vise jer det her. Jeg glæder mig så meget til at kunne komme ind i spillet og teste de her nye characters, før andre ligesom har mulighed for det, før de er blevet decideret implementeret. Det er jo sådan, at for et stykke tid siden, der sendte Star Stable sådan et ansøgningsskema ud, hvor man kunne få lov til at ansøge om at blive en af de 150 personer over hele verden, som kunne beta-teste de her characters. Og fordi jeg er ambassadør, så behøvede jeg faktisk ikke ansøge, så har jeg fået en plads på holdet ud over det. Det er lige vigtigt at sige, at det ikke er fordi, vi har taget plads fra andre. Det er 150 spillere fra hele verden, plus ambassadørerne. Men det betyder altså også, at jeg har mulighed for at vise jer de her characters i dag, og jeg er ked af, at jeg ikke nåede det inden i dag. Men i går var sådan rimelig kaotisk, så jeg havde ikke lige tid til at lægge det ud før. Det var både kaotisk, fordi vi lige har fået en lille ny baby i familien, som jeg skulle ud og møde for første gang. Og så var det kaotisk, fordi vores egen baby ikke rigtig havde lyst til at sove, så så måtte jeg ligesom tilbringe aftenen med hende. Og derudover, så skete der simpelthen også det, at jeg begyndte at få kvalme og sådan noget, så jeg jeg følte mig mega syg i sådan lige en 2 timers tid eller sådan noget om aftenen. Og det var så lige der, hvor jeg havde tænkt mig, at jeg skulle optage den her video, og det kunne jeg ikke. Men det her, det er sådan, min karakter ser ud indtil videre. Jeg har ikke haft mulighed for at ændre på hende endnu. Det er bare sådan, hun ser ud som standard. Og det vil sige, vi skal ind i min stald, og så skal jeg ændre på det, og så se, hvad vi har af muligheder. Og sådan her ser det ud, når man er inden for at ændre sin karakter. Der er 6 forskellige kropstyper, man kan vælge mellem indtil videre. Der er denne her, denne her, denne her, så er der denne her, og denne her, og denne her. Det her, det ligner jo sådan lidt mest den, som vi havde før, men stadig med lidt mere sol på kroppen, vil jeg sige, dem vi havde før, de var rimelig unaturlige. Og nu er jeg jo en person, som selv er ret tyk, og jeg vil nok sige, jeg føler ikke rigtigt, at jeg identificerer mig med denne her. Måske det bare fordi, jeg aldrig har set Rosmarin Lerske som værende tyk, fordi hun altid har været mega tynd. Men jeg ved ikke, jeg føler ikke rigtigt, det er min kropstype, det her. Man kan jo være tyk på mange måder, ligesom i Sims, der kan man kun være tyk på en måde, og det er simpelthen bare ved at have verdens største hofter og mave. Det føler jeg heller ikke rigtigt, jeg kan identificere mig med, så er jeg nok mere her, fordi den buler lidt her, den buler lidt her, ikke så meget herop dog. Men jeg vil nok sige, hvis jeg skulle lave mig i virkeligheden, så ville jeg nok vælge den her faktisk. Men jeg bryder mig ikke så meget om, at armene går ind i og sådan noget, men det er sikkert også noget, de ændrer. Det er jo selvfølgelig noget, der er vigtigt at nævne, det er, at det ikke er et færdigt produkt, det her. Det er noget, vi har fået lov til at prøve, for at vi kan komme med vores inputs til, hvordan det skal være, om det er godt, om det er dårligt. Og så kan de arbejde videre på det, lave de sidste finishing touches bagefter. Jeg tror, jeg hælder mest til at tage den, som vi havde i forvejen, den her, og ikke den allerslankeste. Men den med lidt mere hofter på her. Så er der hudfarve, og der starter vi simpelthen helt herop og fortsætter. Så der er forskellige hudtoner af mørk her, og så kommer vi over i noget lidt mellemøstligt måske. Og allerede her begynder det at blive lysere, men jeg synes stadig, det har noget lidt mellemøstligt over sig. Og så er der faktisk kun 2, der er helt lyse, og jeg synes ikke engang, den her er så lys. Den er bare mere sådan lidt blålig. Og den er lidt svær, synes jeg. Jeg føler ikke, der er så meget, der taler til mig. Jeg ligner ikke nogen af dem her, synes jeg. Jeg føler, at de burde være lysere end det her. Og det er de ikke. Men jeg tror, vi vælger den her til Rosmarin Lerske. Så er det ansigter. Og der er jo faktisk en del at vælge imellem. Det ser godt ud. Det er jo sådan, altså, man kan jo få lidt af hvert, ikke? Det ville være ret rart, hvis du ikke ville kigge til siden hele tiden. Den her, den er rigtig flot. Den kan jeg super godt lide. Ser ud til, at der er en lidt større næse her. Det er sådan lidt en... Det ligner lidt Emils næse. Det har sådan et lille knæk. Ja. Og sådan her. Ej, den er også meget flot. Og sådan en der. Stop nu. Vi er ved at kigge. Og den her. Og den her. Og jeg tror, min favorit er enten denne her, eller hvad var det for en? Denne her. Og jeg føler måske også, at sådan rent ansigtstrækmæssigt, så vil det her nok være mest Rosmarin Lerske. Lad os sige det. Så er der øjenfarver, og der er jo faktisk en del at vælge imellem her. Jeg kan godt lide den her øjenfarve. Den er virkelig fin. Og den vil passe til, uanset hvilket hår man vælger, vil jeg da mene. Så den tror jeg, jeg vælger. Og så er der øjenbryn. De er meget flotte, dem her. Der er lidt forskelligt at vælge imellem her.
her, de er også flotte. De bliver lidt tyndere hernede. Nogle lidt mere buskede her. Ja, meget tynde her. Okay, nullerne har ringet, de vil have deres øjenbryn tilbage. Og de er virkelig flotte, dem her. Ja, okay. Jeg tror måske, det skal være enten dem her, eller dem her. De er måske lidt kraftige, hvis man har lyst hår. Og hvad var det for nogen? Ej, nu er jeg i tvivl om, hvad for noget jeg egentlig helst vil have. Jeg tror, jeg vælger dem her. Og så kan man også vælge farven på øjenbrynene. Altså, vi ved jo ikke, hvilken hårfarve vi skal have nu. Og så tror jeg næsten, det giver bedst mening bare at have sorte øjenbryn. Så lad os sige, det her det er min karakter indtil videre. Wow, jeg har 100.000 starcoins. Sindssygt. Men jeg føler lidt, at alle med vores hudfarve og sådan, vi ville nok vælge det her ansigt og den her hudfarve, eller måske noget, det er lidt lysere, det ved jeg ikke. Jeg føler, at os, der ser ud, som vi gør, vi vil se ret ens ud. Men det ser da godt ud. Noget af det, jeg har glædet mig allermest til, det er faktisk håret, fordi jeg ved, de har opdateret det. Så alle de gamle hårtyper, som man har haft lyst til, fordi de har haft nogle fede farver og sådan noget, men ikke lige har brugt, fordi de har været lidt gamle at se på, dem har man måske mere lyst til at bruge nu. Der er også make-up. Hallo? Make-up-typerne, de er altså også blevet opdateret, så der er en masse der, men jeg tror faktisk super godt, jeg kan lide den, jeg har på. Den her, den er også flot. Ja, jeg tror simpelthen, det er det, vi går med. Ej, dem her, de er også blevet opdateret. Ej, prøv lige at se den med prikker i panden. Den plejer jeg godt at kunne lide at bruge. Men nu bruger vi den her. Så er der håret. Det her har jeg glædet mig til. Se, det er jo ikke alt håret, der er opdateret, fordi meget af det var rimelig nyt i forvejen. Så det vil sige, at den her frisyre er ikke blevet opdateret. Den her frisyre er heller ikke blevet opdateret. Denne her er... Men den er der egentlig. Har den ikke fået en ny flætning? Jeg synes, den ser ret ny ud, men jeg vil mene, den ikke skulle være blevet opdateret. Men så selvfølgelig den, jeg har på, den er ikke blevet opdateret. Det kan vi se. Eller måske? Vent, er den egentlig ikke? Den ser da ikke helt lige så ud som den plejer. Der blev jeg overrasket. Men den her er ikke, tror jeg. Og den her synes jeg altså også ser ens ud. Men så lad os kigge på de frisyrer, jeg har i forvejen. Man får helt lyst til at blive mørkhåret nu. Wow. Så er der den her. Hvad var det for en frisyr før? Ej, hvor er den fin. Jeg tror, hestehalen er blevet lidt længere, end den var før. Den her frisyr kan jeg godt huske. Den er blevet en lille smule pænere at kigge på, men den er stadig sådan rimelig tegnefilmsagtig. Så er der denne her. Ja, det er også blevet lidt bedre. Den findes også i hvid. Vi har den også i sort. Hvorfor har jeg så mange af dem? Denne her. Den har jeg altid haft lyst til at bruge, men jeg har aldrig helt gjort det, fordi jeg synes, den var sådan lidt gammel. Og så ville jeg måske hellere have haft, at det havde været en anden farve end blå. Men den er faktisk super fed. Og de her frisyrer, det er nok dem, jeg har glædet mig allermest til. Jeg synes simpelthen, det her hår, det er så pænt. Og jeg har den i grøn, og så har jeg den i den her, og jeg ved, der er nogle andre, jeg skal ud og kigge på også. Så er der den her, det er sådan lidt længere frisyrer. Den kan jeg godt huske. Den er blevet super fin også. Måske ikke så voluminøs, som jeg gerne vil have det. Eller jo, bagved, der er den faktisk ret voluminøs. Jeg tror godt, jeg ville kunne finde på at bruge den. Og den har vi også i den her farve. Det ser cool ud. Og så er der sådan en kort en her. Det er jeg sikker på, at der er rigtig mange, der er glade for. Og det her, det er så starterfrisyrene. Den ved jeg ikke, om jeg er sådan en kæmpe stor fan af. Jo, det ser også pænt ud bagfra, vil jeg sige. Men det, forfra, der er jeg ikke så stor fan af det. Jeg har lyst til de her frisyrer. Men jeg tror, at hvis jeg skal have dem her, så skal det være nogle andre versioner af dem. Så indtil videre, så tror jeg, at jeg vil prøve at tage den her. For jeg skal lige se, hvordan det ser ud med min hat på. Ej, det er super fint. Det kan jeg altså virkelig godt lide. Altså indtil videre, så går håret jo lige igennem kroppen, eller kroppen går igennem håret, ikke? Det er jo ikke meningen. Jeg håber ikke, det kommer til at blive sådan. Ej, det gør det helt sikkert ikke. Det kan jeg ikke forestille mig. Der står en af de andre spillere her. Så det kan jo være en spiller fra hvor ind i verden det kunne være. Det kunne også godt være en ambassadør. Det er en ambassadør. Der er et badge på. Hvem er det, der ser sådan ud? Umiddelbart så tror jeg, at det er den anden ambassadør, der også hedder Rosmarin. Rosemary Wolfworth hedder hun. Men jeg tror, jeg vil tage rundt til alle frisørerne og så lige kigge og se, om der er nogle nye frisyrer, jeg skal have. Der er også en ambassadør her. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er mærkeligt, vi ikke kan se, hvad hinanden hedder. Jeg hedder bare Player 28 Beta. Ej, jeg vil lave mit hår. Det hoppede. Det bobbede. Okay, der er det her starterhår i lyserødt. Det er også ret fedt. Jeg kommer ikke til at kigge på dem alle sammen, men bare sådan lige highlighte nogen, jeg synes kunne være lidt fede. Måske især dem, der har flotte farver. Den her kunne jeg godt finde på at bruge, og jeg plejer ellers overhovedet ikke at være særlig glad for kort hår.
Åh, det er også en fin frisyr, den her. Og den kan man også godt få i flotte farver. Fed frisyr. Og så er der de her dreadlocks. De var ikke særlig kønne før, vel? Jeg er måske stadig ikke så meget til dreadlocks, men det er fedt at have muligheden. Og små rottehaler. Åh, de er blevet rigtig fine. Elsker, man kan få næsten alle frisyrene i lyserød. Og den her farve er også fin. Jeg glæder mig så meget til, at det her det bliver implementeret i det rigtige spil, og vi alle sammen kan få lov til at udfolde os på forskellige måder med forskellige frisyrer. Åh, det er en flætning, den her. Ej, den er virkelig flot. Lad os lige købe sådan en flætning her, bare lige, ja, for sjov skyld. Det er lige gået op for mig, nu kommer jeg jo til at bruge sindssygt mange penge på hår og sådan noget, når det bliver implementeret i spillet. Ej, se lige, hvor flot flætningen er bagpå. Ej, den er så fin. Det er også sådan, at når de laver sådan en beta her, så er det fordi, man skal have mulighed for at komme med feedback til, hvad man synes skal være bedre, og hvad man synes er super fedt. Og det vil sige, at jeg skal lave sådan et dokument, hvor jeg ligesom samler de ting, som jeg synes skal forbedres, og hvad jeg godt kan lide. Og hvis I har noget at tilføje til det her, så må I super gerne skrive det som kommentar. Det kunne være sådan en ting, som hvis der er en bestemt kropstype, der mangler, hvis der er en frisyre, I synes ser lidt sjov ud, måske skulle den hellere gøre det her, eller hvis der mangler en frisyre, hvis der er et eller andet, I mangler. De har allerede sagt, at det kommer ikke til at være alt det med frisyre og kropstyper og ting og sager, som kommer til at være i starten, men det er noget, de kommer til at implementere løbende. Sig mig engang, plejer der ikke at være en frisør her? Har vi flyttet frisøren? Det er lang tid siden, jeg har været til frisør i Fort Pinta, tror jeg. Fordi jeg mener nemlig, at der plejede at være to frisører. Halløj. Anden spiller, som jeg aldrig har set før. Der er jo selvfølgelig også mere makeup, jeg ikke har set før. Det her det er nuttet. Med sådan lidt lyserød øjenskygge. Ja, det skal vi prøve. Bare lige for at prøve det. Forsyn nu, du. Det er faktisk meget af de samme frisører, der er her. Og der er nogle andre også. Hvad er det her for en? Det er sådan en lille hestehale. Den er ikke så meget mig. Men den her er farve fed. Den her frisyr, den er mega fed. Den var jo ikonisk i den gamle version, og den er simpelthen blevet så flot. Altså, prøv lige at se det her. Ej. Og den fås også i grå, så man kan lave en gammel dame. Det er jo så fedt. Den tror jeg vil have. Den skal vi lige have i lyserød. Så har vi fået nyt hår. Ej, det er flot. Jeg tror, at til de lyse hårfarver, som jeg kommer og vælger her, der vil nok en lysere hudfarve passe bedre til. Men det kan man jo altid ordne, når det en dag kommer til det. Jeg tror, vi skal en tur forbi Jarlaheim, for der plejer at være nogle ret vilde frisyrer. Der er to frisører i Jarlaheim, og den her, det er jo sådan lidt heavy metal scissors. Den er sådan lidt med lidt vilde frisyrer, ikke? Så i lige her, der har vi alt muligt forskelligt. Vilde dreadlocks. Og så er der den her frisyr igen, som jeg bare elsker. Og så med nogle turkise spidser. Og så er der sådan noget, ja hvad skal vi kalde det, tyggegummi hår. Helt lilla hår. Og det her, så er der den her. Altså den her frisyr, det er nok den, jeg mest kan genkende. Ikke bare farverne, men selve formen. Den ligner ret meget, som den var før. Og så var farverne også bare rimelig ikoniske. Så er der den her og den her. Ja, jeg vil gerne have den her. Indtil videre. Men vi sender den bare til lager. Er der noget makeup her, vi ikke har? Der er nogle vilde smoky eyes, og så den her igen. Jamen, lad os bare lige købe den. Det kunne være ret interessant at se, om der er nogle af beta-testerne, der får brugt alle deres starcoins, som de har til rådighed. Og måske jeg lige bør nævne en ret væsentlig ting. Det er ikke fordi, man bare får foræret 100.000 starcoins, når man er beta-tester. Det er fordi, det her det er en kopi af vores characters, så det vil sige, at når vi kommer tilbage og spiller det rigtige spil, så har vi ikke alle de her ting mere. Så hvad end jeg laver her, det sker ikke i det rigtige spil. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gik af min hest der. Men var det ikke en frisør, vi havde her? Det var det da ikke, hvorfor. Nå, det var der. Jeg stod af for tidligt. Jeg stod simpelthen af et stop for tidligt. Det var derfor, jeg gik af min hest. Det var fordi, jeg skulle til frisøren jo. Det her, det er en god frisør. Det kan jeg mærke. Ej, der er alt det her flotte hår. Jeg skal have dig. Og denne her, den springer vi lige over. Ikke så meget til det brune hår. Den her, den er også flot. Og så er der jo den her. Den er jo super pæn. Men den findes også med sådan nogle lyserøde spidser her. Og det er jo det, jeg har ventet på. Ej, de er alle sammen mega flotte. Jeg synes ikke engang, det er den flotteste. Altså, jeg har bare virkelig svært ved at vælge. Men jeg tror, det bliver den, jeg vælger lige nu. Men den røde, den passer altså virkelig også bare super godt til min karakter. Det er måske lidt en anden lyserød, der er i spidserne her, end jeg havde håbet på. Jeg havde ikke håbet på, at det var den samme lyserød som alle de andre.
Jeg er taget til Cape West fiskerlandsby, fordi der er også en masse nye frisyrer. Oh, den her farve, den er ret cool. Så er der sådan en her med en stribe i. Den kan jeg også godt lide. Altså, der er virkelig mange nye frisyrer, man kan lave sit helt eget look med. Der er en ny en her, vi ikke har set før. Eller har vi? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare en almindelig hestehale. Den er virkelig flot. Jeg elsker pandehåret. Og så er der flætningerne. De var virkelig grimme før, på en eller anden måde. Men nu er de bare virkelig pæne. Ej, dem vil jeg gerne have i en flot blond farve. Jeg er taget til Dunwood, hvor det mest bemærkelsesværdige her er egentlig, at man læner meget tilbage, så vi kan ikke se, at der rent faktisk er en hestehale i den her. Men den her, den fås altså også i blå her. Og ellers så kender vi jo sådan nogenlunde de andre frisyrer. Så er vi taget til Fairgrove, hvor det er meget sådan enslydende frisyrer, der er her. Det er nogle korte frisyrer. Dem her har vi ikke rigtig set så meget af før. Vi så en, der var nogle særlige farver, men ellers ikke. Og de fås også i nogle vilde farver. Jeg synes stadig, jeg leder efter de lange lyse flætninger. Dem kunne jeg godt tænke mig. Der er egentlig kun to frisører, jeg mangler at komme i. Den ene kommer jeg ikke til at besøge, fordi den har de samme ting som i Dundle, og det er så den i centret. Men til gengæld, så skal vi alligevel til Fort Pinta, fordi vi skal til Governor's Fall, for der ligger den sidste frisør. Så skal vi over til den sidste frisør lige her. Og der har vi altså flere dreadlock frisører. Sådan en her. Den er også ret fin. Der er dem her. Hvor er mine flætninger? Jeg vil meget gerne have mine flætninger, tak. Den her har vi ikke set før. Den er interessant. Vent, har der ikke været flere frisyrer, som har haft den her form, men som vi ikke har set? Jeg føler lidt, jeg er gået glip af noget, eller også så kiggede jeg bare ikke så godt efter først i starten. Der er i hvert fald ikke lige noget for mig lige her. Ifølge databasen, så alt det, jeg føler, jeg mangler, som jeg ikke synes, jeg kan finde, det burde være i Fort Pinta, så jeg var åbenbart super uopmærksom, da jeg var i Fort Pinta. Okay, der er også tre sider af frisyrer her. Jeg tror simpelthen kun, jeg fik kigget den første igennem. Kan det passe? Fordi jeg har da heller ikke set den her. Den ville jeg have bemærket. Ja, der burde jeg måske lige have kigget lidt bedre, ikke? Der er flotte farver her jo. Jeg ved ikke, om jeg er kæmpe fan af den her frisyre. Den ser lidt hård ud i sådan... Det ved jeg ikke. Det ser ikke så godt ud. Det er sådan lidt mere smooth. Den her, den ser lidt hård ud i kanterne. Den her får sig grøn. Var den flot? Ej, der var min flætning frisyr. Den er jo mega pæn. Og brun også. Ej, den kan også få den i lyserød. Og i den her farve. Og rød, altså. Det er jo Anna fra Frozen, det her, ikke? Og så er der dem her. Ej, og vi er kun på side 2 ud af 3. Det er jo nærmest som om, at alt det, vi har været rundt og finde alle andre steder, det ligger i Fort Pinta nu. Ej, den får også i helt lyserød, den her. Den er vi også lige nødt til at eje. Ja, jeg køber bare sådan lige en hel masse forskelligt, ikke? Og så er der dem her. Dem har vi ikke, åbenbart. Jeg troede, jeg havde dem. Det havde jeg ikke. Jeg tror faktisk bare, at de har flyttet det hele her til, sådan, så man ikke behøver at tage rundt og kigge, hvilket er lidt for sent nu jo. Ej, den er altså også flot, den her frisyre. Prøv lige at se. Og så har man lidt lyst til, at Rosmarin Lærske, hun skal have det her hår, ikke? Det ser bare virkelig naturligt ud og dejligt, og det er virkelig flot. Og når man tager hatten på, kan man se hendes ører. Ja, der var sådan en væg. Men det var altså en hurtig gennemgang af de nye characters. Det kan godt være, at vi skal lige se hende lidt tæt på. Bare lige for, at vi kan få alle detaljerne med. Prøv lige at se her. Jamen altså, der mangler lidt noget, ikke? Der mangler nogle flere ting, nogle flere måder, man kan se ud på. Men jeg kan super godt lide, hvor bløde de er at se på i ansigtet. Altså, de er virkelig bare nuttet. Noget jeg ikke så godt kan lide, det er, at stort set uanset hvilket par bukser jeg har på, så har de bare en dårlig røv, ikke? Det kan man godt sige. Det ser ud som om den hænger, og at den har flapper og sådan noget. Det ved jeg ikke. Bukserne, de ser ikke ud, som de skal. Men til gengæld, noget jeg er positivt overrasket over, det er, at de her shorts, dem brugte jeg aldrig på den gamle karakter, fordi det lignede bare en stor blæ. Men nu passer de rent faktisk til den her karakter. Altså, før der var sådan bulet de helt vildt meget ud af, det så bare mega dumt ud. Og nu synes jeg, det ser super godt ud, og jeg har dem jo i masser af forskellige farver. Så det er helt sikkert nogen, jeg vil komme til at bruge fremover. Hvis jeg får tid, så prøver jeg nok lidt forskelligt af, og så lægger nogle billeder på Instagram. Ikke på Bidun Ananas, men på den, der hedder Rosemary Clayspoon. Og så kan du eventuelt gå ind og se dem der. Hvis du vil se andre, der har postet om de her nye characters, så kan du søge på Instagram på hashtag newplayernewme. Men du skal have tusind tak, fordi du har set med. Det har været så fedt, det her. Hvis du også synes, det var fedt, så husk at smide videoen et like.
Husk at abonnere til kanalen, hvis du godt kunne tænke dig at se flere videoer, og så må du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!